til sinusrelationerne, som gælder i en vilkårlig trekant. Og det har vi her, trekant ABC. Og så har vi også trekant ABD og ABC, som er retvinklede trekanter. Når man har en retvinklet trekant, så kan vi bruge sinusrelationen, der hedder, at sinus til V lige med modstående kateter divideret med hypotenuse. Og hvis vi så kigger på trekant ABD, så kan vi sætte nogle værdier ind for det. Og hvis vi så siger, at vi står i vinkel B, så bliver det, at sinus til B lige med H divideret med C. Det vil vi gerne have omskrevet, så vi kan få H isoleret, og det gør vi ved at gange sinus til B og C, så den hedder H lige med sinus til B gange med C. Så når man vil finde arealet i en trekant, så gælder det, at arealet er, vi kalder arealet for T. Arealet er en halv gange højde gange grundlinjen. Og i trekant ABD, der er det sådan, at arealet så er en halv gange med det her, som vi jo ved er H, sinus til B gange C, og så gange med grundlinjen, som vi kan se her, er lille a. På samme måde, så kan man også finde, at C lige med en halv gange sinus til A gange B gange C, og C lige med en halv gange sinus til C gange A gange B. Og her har vi så sinusrelationerne stående, som egentlig var de samme, som vi havde før. Men da de alle tre svarede til trekantens areal, så må man stille dem op som en lang, da man jo kan sætte lighedstegn mellem dem. Og så for at få en halv til at gå væk, så ganger vi med 2, så det bliver til sinus til B gange A gange C lige med, og så videre. Så kan vi dividere med ABC, og så får vi sinus til B gange A gange C divideret med A gange B gange C. Og det samme gør vi her. Og her. Nu har vi så nogen, der går ud med hinanden, som vi kan se her. Og det bliver så til vores sinusrelationer, hvis vi får dem alle sammen til at gå ud med hinanden, der hedder, at sinus til B divideret med lille b lige med sinus til C divideret med lille c, og sinus til A divideret med lille a. Og det var så sinusrelationerne.